Det har faktisk fået rigtig meget luft. Prøv at høre, det er fordi, vi skal sælge kvalitetsluft fra de norske fjelde. Hej Noah. Hej. Åh, var det kameraet, du kunne se? Vær så glad, baby. Ja. Yeah. Vi er simpelthen ved at se My Little Pony. Så bliver det ikke bedre. Hva? Det kan vi lige se en lille smule tv her fra morgenen af. Mens vi leger med en masse legetøj. Hvad så det? Nora. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til en helt ny vlog. Jeg håber, I har haft det sindssygt godt indtil nu. Jeg har for noget stykke tid siden, så startede vi lidt på et lille eventyr. Det er også derfor, jeg ikke rigtig har fået filmet så meget. Men det er simpelthen fordi, jeg er ved at starte med et lille firma op faktisk. Og jeg vil helst ikke sådan afsløre alt for meget om det. Men der er i hvert fald lidt om det. Vent. Sådan. Yes, man! Jeg elsker luft! Prøv at, vi skal simpelthen til at sætte luft. Endnu mere luft. Det har faktisk fået rigtig meget luft. Prøv at høre, det er fordi, vi skal sælge kvalitetsluft fra de norske fjelde. Det skal vi selvfølgelig ikke. Nej, okay, vi kan se, hvad i alverden er det her. Ej, det må vi sgu. Vi må selv bestemme, vi må godt bruge en til prøve. Mm-hmm. Hvad er der, Nora? Skal du med far ud og kigge? Skal du ud og kigge? Ja, du skal med ud og kigge. Far har savnet dig. Jamen, jeg synes ikke rigtigt, jeg skal til at begynde at snakke alt om, hvad for noget, der er godt og sådan noget. Har I lyst til at vide noget om, så må I skrive, så kan vi finde ud af det, eller jeg laver en video om det. Men lige nu, der skal I bare vide, at vi er gået i gang med det her projekt i hvert fald. Kontakt os, hvis I har brug for noget. Ja, hvis I har lyst til at vide noget om det, fordi det er faktisk nogle rigtig gode produkter. Eller så skal I finde nok ud af det på et andet tidspunkt med nogle små ting i hvert fald. Men jeg har bare lige trængt til, at der skal ske noget nyt i hverdagen nogle gange. Og så jeg er stadig i skole, jeg læser stadig til ergoterapeut. Det her det er bare som studiejob, fordi vi kunne godt tænke os en lille smule flere lommepenge. Og SU, det giver ikke rigtig super mange penge til at lave alle mulige fis og blade og give Nora en masse oplevelser. Så derfor er vi at starte ud op og kunne tjene en lille smule penge på det. Ja, yeah. Så du kan få en masse dejlige oplevelser sammen med mor og far. Skal du op og stå på en lille frøken? Det kunne være fint, hvis du lige gør det. Kan du lige vise alle dine fans, at du kommer op på... Nej, ikke nu. Er det ikke nu? Nej. Kan du gøre det en gang til? Jamen, du har lige gjort det, Nora. Kan du vise alle dine fans det? Fik du din fod op i munden? Hvad, Nora? Fandt du dine fødder, hva'? Kunne de komme helt op i munden? Kunne de det? Kunne foden komme op i munden? Hva'? Ja, den kunne så. Nå, jeg glemte at få kameraet med ind til byen, men vi har lige været inde og tulle, vi har fået købt nogle små ting, og jeg har fået købt nogle mapper og masser af ting til at holde styr på, når jeg nu ligesom har startet lidt mere en forretning. Så er der lige nogle ting, vi ikke vil filme, men vi har lige haft besøg af, skulle til at sige, mormor, Noras mormor, Camillas mor. Og jeg er lige ved at få den vasketøj nu her, og ja, det er vist indtil videre. Hvad er det der? Altså, var det ved at lede efter noget? Ja, far, jeg kan godt se, at du vil have kameraet. Du vil gerne have kameraet.
Ja, du hænger ud på fars arm, ikke også? Det lader til, at Nora, hun ligger en lille smule sjovt inde i sin egen seng. Her til aften, der har jeg bare siddet og tærpet, som i... Altså, som om jeg har lavet lektier og synes, det har været det fedeste i hele verden, og jeg... Ja, det lyder ikke så meget normalt, men lige det her med, fordi jeg er ved at starte mit eget op, og... Jeg har bare lyst til at give den skal, jeg har bare lyst til, at der skal ske en masse ting, jeg har bare lyst til at ændre på alle mulige ting. Og ja, prøve noget helt nyt ud på et eventyr her. Så jeg bare siddet og skrevet 4 sider ned med en masse gode guldkorn og masser af sager fra en masse kloge mennesker. Ja, det er i hvert fald det meste af aften. Camilla har set, før det Britain's Got Talent. Ja. Jeps. Det blev hun blev totalt bit af, det sidder hun og kigger ind på TV2. Men det jeg vil sige var... Jeg vil sige det her. Det her. Af vinduer. Og hvis I kan fornemme det, så ser den rimelig kold ud, den her. Det er simpelthen fordi den her vindue, eller de her vindruer, de har været i fryseren. Det er virkelig en genial snack. Virkelig en god snack. Det var mig, jeg har taget patent. Ja, altså, jeg har aldrig nogensinde tænkt over det før Camilla sagde det, så jo. Camilla får alt credit den her. Men det er som, at hvis man godt kan lide sådan lidt slåsajs og smage af vindruer, og så lige sætter det sammen, så har du den her fantastiske snack. Det er lidt ligesom et bolde, men så er det stadig sådan slush-ice konsistens. Bare med vindruesmag. Så lyder det interessant, så synes jeg, du skal prøve det. Køb en vindruer, tag alle, ja, pille dem af, stille dem, læg den i fryseren, og så kan vi spise. Du kan selvfølgelig ikke spise nær så mange som normalt, fordi det bliver lidt koldt for munden og yada yada yada. Men i hvert fald, det er skide godt. Det var simpelthen det, vi havde for i dag, og vi havde måske ikke så meget at byde på, men det er i hvert fald en lille opdatering på, hvad der sker herhjemme, og hvad der er. Ja, jeg ville rigtig gerne lave nogle flere vlogs, men jeg har bare noget andet lige pt, der kræver lidt mere energi. Så lige det næste stykke tid, så skal jeg nok desværre kun regne med én video, én gang om ugen, for jeg tror, jeg får ikke tid til mere. Jeg vil rigtig gerne, men mit fokus det ligger et andet sted at få det her lille projekt op at køre. Og når det ligesom er op at køre, og ligesom er på skinner og det hele, så kan der være tid til at vlogge noget mere. Men det er lige nu, der gælder det om at prioritere, og det kender jeg godt selv, garanteret for jeres skole, hvis der er et eller andet. Det er lige vigtigt nogle gange lige bruge energien rigtigt, i stedet for at spilde den på et eller andet. Det var det. Så håber I kan bære over med, at der ikke kommer så mange videoer, men det er altså bare sådan, det er, vi har brug for. At der sker noget i livet nu her, og vi vil gerne et sted hen, hvor vi er glade, i stedet for at køre i et eller andet, der måske ikke gør os glade. Så, yes. God. Ja, så er I med. Men tak for nu. Vi ses lige pludselig. Og så må I have det, som I... Og så må I have det, som I ser ud. Nemlig virkelig, virkelig godt. Vi ses alle sammen.